Så er vi simpelthen lige i Jyllingecentret, og vi skal normalt i dag, fordi vi skal købe en masse makeup ting til vores nye makeup bord, så det bliver så fedt. Men lige nu kigger jeg lige i centret først, og så går vi i normalt. Så se med på den her video. Sofia, jeg skal bare lige kigge på julepynt her. Der er simpelthen så meget hyggeligt her. Wow, de der kan jeg altså også godt lide. Virkelig fede. Og altså, jeg kan lide det hele i den butik, Sofia. Jeg synes simpelthen bare, de er sindssygt lækker butik. Hvad, Sofia? Mm. Christmas tree. Hvad er det hyggeligt. Og lækre svætter sig, altså. Bare super hyggeligt. Selvbetjening. Så kan man selv købe noget her og mobile pay. Er det hyggeligt? Nå, skal vi gå videre? Vi skal jo ned og kigge på makeup. Så skal vi da lige ind og shoppe lidt herinde. Reese's. Har du fundet? En kop med Reese's. Ej, hvor er den ellers sød, Sofia. Det vil jeg altså give dig ret i. Cookies. Ja. Ej, de er da super søde med chokolade her, hva'? Smarties. Mm. Man kan bare få dem i nogle forskellige. Åh, ja. Vil mig og de der store julekalender der. Hej. Hej. Jeg skulle jo også have en lave selv julekalender, hvor det var, man siger. Lave selv? Hvad betyder det? Hvor du selv kan putte ting i lårene. Til min veninde. Åh, ja, det snakker du om. Det skal være denne her. Ja. Jeg vil bare lige se, hvad de har her. Er det sådan noget glimmer shine? Ja. Det var ikke dem. Hvad troede du, det var? Det var de jelly stick, jo, det er det. Jeg troede, det var de der... Til håret. Det er sjovt at se. Jeg synes altid, at de får rimelig hurtige nye ting her, ikke? Jo, prøv at se den her. Det ligner sådan en snebold der. Åh ja, til at ryste. Jeg tror, det er sådan noget body glimmer. Ja. Så man bare bliver så lækker. Ja. Plads der, ja. Okay, der er meget plads. Åh, ja. Og hvor er det sødt, du laver en julekalender til din veninde. Du må gerne tage den tilbage. Jo, jeg har ikke en glommer. Kan du så ikke have den i den her? Jo. Sofia, det er da sødt af dig. Rikkeglas. Ej, Thomas. Ej, det er som en julekugle. Den er da godt nok sød. Må man gerne give en juleskøn, fordi jeg ved, hun elsker jul. Ja, selvfølgelig. Thank you. Men prøv at se, Sofia, det er altså drikkeglas til jul. Julekugle. Ej, I love it. Jeg har lidt nogle idéer til, hvad jeg skal. Der er også de nye sokker her. Jeg kan godt sige, at det bliver nok lidt dyrt. Sofia, det er de nye hyggestrømper. Ej, ellers tak. Jeg tror ikke, det er sådan til at hænge op med til julemanden. Jeg tror ikke, det er til din fødder, Sofia. Det er til at gå i skole med. Ej. Nok ikke skole, men søndagshygge derhjemme, ikke? I sofaen. Jeg forestiller dig lige at trække skoene af der til gymnastik med. Ej. Og jul. Jeg elsker det jul. Jeg skal også snart i gang med at pynte op. Ja, Sofia? Nå. Vi skal altså også snart i gang derhjemme, skat, med at pynte op. Og i hvert fald starte med nogle julelys i haven. Ja, det elsker jeg bare at kigge på. Så lige sådan en slikstok med der. Åh ja, og det minder lidt om de andre. Ja. Det er virkelig, virkelig meget sødt, synes jeg. Ja, du, Sofia? Jeg tænkte på at give hende nogle julesokker. Ja? Ej, de er ikke ret søde. Åh, oh, der er rigtig mange søde. Ej, du vælger der bare... Vi håber da ikke, at man anser julekalenderen. Eller oh, jule... hvad hedder det? YouTube-videoen. Jeg siger lige til en, inden du lægger den op, hun ikke må se den. Tror du ikke godt, jeg kan... Er det til Carly? Ja. Nå. Tag altså også lige sådan en deodorant her. Det er altså en af mine yndlingsdeodoranter. Jeg tænker, jeg skal have noget til vatrondeller. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad det skal være nu til vores nye makeup-bord. Der er også denne her. Ja? Ja, 2 sekunder, Sofia. Jeg er selv lige ved at finde noget til vores makeup-bord, jo. Til vatrondeller, fordi lige pludselig har vi jo dobbelt af det. Så kan vi jo godt have den her til vatrondeller. Ja. Skal vi bare finde noget til vatpinde, Thomas?
Jeg er bare ikke så vild med den i grøn. Nej, der er en herovre, der er den regnbue. Jeg kan heller ikke så godt i regnbue. Vi kan tage denne her, så måske. Der er en grå. Nej, det er ikke lige mine farver. Jeg er egentlig bare til det mest enkle. Ja. Så du vil gerne have palmer på? Ja. Og jeg har også skrevet to af de her vatrondaller. Nu skal vi jo til at dobbelte alting. Ja. Jeg glæder mig til, at vi kommer hjem, og jeg skal rære make-up bordet. Det bliver så flot. Ja. Og jeg har brugt det faktisk i morges. Det giver også en helt anden lys med det der LED-lys på spejlet, ikke? Ja. Lidt af pigerne sidder der og lægger make-up og ikke ud på toilettet, så vi andre kan komme på toilettet. Ej, renseservietter. Det skal vi også have. To af, det har jeg også skrevet på min sæde, fordi at vi skal have ved make-up-bordet, og så på det andet. Yes. Sofie er lige ved at finde noget til sin julekalender. Hvad siger du, Sofie? Jeg vil have pensler, du gerne vil have. Åh ja, det vil jeg gerne. Jeg prøver lige at se. Vi skal have nogle pensler. Jeg er virkelig træt af at lede efter pensler. Kan vi så ikke aftale, at vi husker at stille dem der igen? Tænker i hvert fald sådan nogle pensler her, ikke? Thomas, jeg skal lige kigge her, fordi det her det er også pensler. Om det er bedre at prøve at købe denne her? Nej, der er ikke så mange i. Så vil jeg hellere have nogle krukker, hvor vi sætter penslerne i. Nå, der er 12 i. Der er de bare taget ud, ja. Hvad koster den med 12 pensler så? Ja, hvor er du ham, Sofia? Jeg vil bare lige se, hvor mange ting jeg havde, så jeg skulle køre det ud. Ja, du skal bruge 24 ting. Hun elsker at lægge vipper, så jeg tænkte, vipper? Skal jeg have vipper? Altså. Ja. Så tager vi den med 12 pensler, og så lægger vi den her op. Ja, jeg hænger lige den her tilbage, hvor jeg tog den. Finder du, Sofia? Hvor mange gaver mangler du? Ja, jeg har 4 ting. 20. Nej, men altså, det er jo ikke den eneste dag, vi handler. Vi skal jo nok nå at handle meget mere end... Jeg skal også bare finde noget sådan... Nogle slik ting og sådan noget, ikke? Jeg ved. Øj, den er den så sjov. Prøv at se mig. Det er sådan en... Sådan en... Hvad hedder det? Det er ikke en bronzer. Det er sådan en... Du... Til øjenbrynene? Nej. Øjenbrynene? Hvad snakker du om? gosh, de der... Nå! Hvor vi har fik med blush. Okay. Med bronzer. Skal hun have den også? Hvad så? Hvad har du fundet? Den her, fordi den ved jeg, hun vil gerne have den i lyserød. Så de kan, den kan jo virkelig være her. Er det en kræm? Hvad er det en yndlings her? Med musik i? Ej, den er grineren. Ej, det er den, der spiller det i gang med alle var alene hjemme. Sofie, du må altså godt tage en til dig selv også. Nej, det er ikke sådan en. Åh, det er sødt. Ej, prøv lige at se også den her lille en. Ja. Den er da også sød, Thomas. Der er rigtig mange kalendergaver her, man kan finde. Ja, ja. Og der kan jeg se, der er Thomas' nye boxershorts her i extra large. Wow, og det er silke. Hvad? Ej, det er nok ikke min størrelse, tror jeg. Det er det da. Er det det? Skal der være plads til det hele? Der er der ikke plads til noget her. Det er en extra large. Altså, hvad tror du? Så sidder de godt nok stram. Ja, man skal da kunne se formerne, mand. Snakker du? Ej, hvad er det, du har været? Fars nye underbukser. Ej, cringe. Ej, læg dem. Skal jeg lægge dem? Og jeg synes, de var seje. Nej, mor. Nå, hvad skal du nu have her, Rasmussen? Ja, nu er vi jo nede i mandeafdelingen, så skal jeg da lige have sådan noget her. Du kan bedre det gel end barberskum. Jeg kan bedre det gel, ja. Ja. Okay, der skal også være lidt til dig. Ja. Ja. Der skal også være lidt til dig. Ja, det må den skal give ham en julegave. Ikke tør, Thomas, ikke noget. Nu skal du altså huske den her. Så. Nej, er det også en kalendergave? Eller til dig. Slikhus. Meget sødt, ikke? Prøv at se den her slikstok, Sofia. Sofia, jeg overvejer næsten også at købe en til dig og Malle. Jamen det bliver... Ej ja, så kan det være sjovt, så kan det i, men det bliver... Det er lige før, det bliver dyrere end bare at købe ja, en. Ja, fordi der er mange ting, der sker. 24 ting. Ja, og det er lidt sådan... Der er sådan bare små ting, de kan virkelig være dyre, hvis du køber det enkelt. Ja, jeg tænker over det. Jeg har også købt en adventskalender til jer. De her, de dufter så godt. Det synes jeg er kaldt. Ja. Ja, den kan du tage, ja. Det er en conditioner. Nej, det er heller ikke så galt. Ja. Sofie, du kan også købe en mini-deodorant til hende.
Jeg ved ikke, om hun bruger sådan nogle små nogle, men de er også meget søde. De er heller ikke så dyre. Ja, kunne du ikke have sådan en? Altså en, et af rummene også? Jeg tror ikke, det kan være dem her, men der er også nogle hernede. Jeg måske. Den er der måske. Nej, den er siden af. Den kan lige være der. Jeg synes bare, det kunne være meget sjovt med sådan også måske. Nå, skat. Er der noget, så du har lyst til? Ej, jeg skal have grøn te. Grøn te, ja. Det er derude. Green tea. Ja, det er sjovt nok, at jeg har fået det ned i en rød en, bare for at snyde mig. Ja. Jeg har bare hørt, at det er det sundeste te, man kan få. Jeg tror også, det er med kanel, det der. Ej, det gør altså ikke spor. Bare den stadigvæk er rimelig sund. Ja. For det skulle være noget af det bedste. Også. Ja. Det tror jeg er fint. Ja. Så smager den også af jul. Ja. Reese's bar. Åh, den bliver hun også glad for. Hold da op, Thomas, kan du snart bære den der kog? Jeg har regnet ud, at jeg mangler 11 ting nu. Okay, men kan det ikke være nogle slik ting så? Jamen, det er også det, jeg vil gøre. Ja. Dem her, mor, dem vil jeg selv have. Eller, jeg har set dem her overalt, synes jeg. Jeg selv gerne vil prøve det. Nå? Det er sådan nogle vingummier, hvor der er noget indeni, og så kan du pille dem fra. Ja. Det er sådan ordentligt foran. Nå, okay. Ja, kan vi købe det? Ja. Jeg vil gerne prøve at tage. Ja. Sofia, hvad med sådan noget her til hendes? Jeg tror ikke, det kan være, fordi så mange, der er ikke. Nej, det skal være små. Lover. Nej. Det er det, der irriterer. Det skal det være små tilbage. Ja. Det skal være, hvis det kunne være en Pringles, ikke? Ja. Det kan der altså ikke. Nej, det kan der ikke. De her. Så tag det sidste, fordi så... Ej, den kunne lige nok ikke være den der. Jo, jeg synes, det var... Nå, jeg er dumle, men jeg ved ikke, de skal være meget mindre, tror jeg. Eller kristtype... Ej, sådan en guldmønt er da også sjovt at give hende. Mor, jeg ved ikke, mor. Okay, kan jeg så ikke tage tre forskellige sådan, til de her tre? Fordi der ved, det er lidt svært at finde sådan noget med de små. Er vi så ikke ved at være der snart? Der er også herovre, hvis der er. Nå, ja, de er større, og de er også... Nej, jeg snakker med dem herovre. Nå, ej, de der, dem vil hun da hellere have. Ja, de kan jo lige være der. Ja. Så tror jeg snart, du har 24 ting, ikke? To. Den kan lige være derovre. Godt være Sofias veninde. Du forkæler virkelig dine veninder. Hvis du betaler, skal du ikke lave til din mor? 1, 2. Jamen, så har du også 24 ting nu, ikke? Nej, jeg har ikke. Nå? Mangler du mere? Så hvis det der, det var 4 ting, så 11, 10, 9, 8, 7 ting. Sofia, nu har jeg fundet de sidste ting. Jamen, vingummiposer. Så bliver det heller ikke så dyrt. Ja, det er Sofia, jeg har fundet dine sidste 4 ting. Sofia? De tre der, så kunne man jo tage... Nej, det tror jeg egentlig er fint, ikke? Mor, tage sådan noget her. Sidste 4 ting, mor. Men det kan smage. Jeg tror altså ikke, det kan være i alle rummene. Åh, for den kan du da folde sammen. Kan. Den kan jo folde sammen til... Er der noget, du heller vil have det, fordi du ikke vil have det? Ja. Jeg vidste det. De her, dem elsker han. Ja, men du, skal du så have 4 af dem? Nej, sådan. Nå. Okay, så jamen, det er godt. Jamen, det er super. Så lad os gå og betale. Nu skal vi lige betale, og så når vi kommer hjem, så skal vi lave vores make-up-bord, men det bliver i næste video, I kan se, hvordan vores make-up-bord kommer til at se ud. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej!